Hej allesammen. Mit navn er John Ottersson, og jeg spiller Masakin. Og Masakin håber, at en kan forsvare sig selv. For intet er så sikkert end døden, når turen går til en Koromei. Så I har sådan ligesom sat jer til rette, eller lagt jer, eller hvad I nu gør, i den her. Ja, jeg vil gerne starte dagen, som jeg plejer at starte dagen. Hvornår er det i sidst, der har haft en rest? Man skal kende kun 24 HP. Ja, vi har haft en... Ja, det ved jeg ikke, om du nåede, fordi man kan sige... Du var ikke med i combat sidst, så... Altså, men forrige gang... Mm-hmm. Forrige gang, der sluttede I jo ligesom af med en long rest, og det er den sidste long rest, men jeg ved ikke, om du nåede at rent faktisk reste op der, altså derefter, efter de der ildmonstre der. Og det har Masakin burde være på fuld, fordi Masakin var udenfor og vågnede om morgenen med andre. Ja, lige præcis, så du har bare så måske ikke rent faktisk gjort det for karakteren, men du har fået en long rest der, ikke? Super fedt, den tager jeg. Ja. Men er der noget, ja, når Nimue vil gøre noget, eller hvad? Ja, sorry, Nimue. 8-ball. Ja. Ja, jeg vil spørge, om Nix er, Nix Alia, om hun er i lænker. Har hun lænker på? Jeg kan ikke lide, du skal tænke over det. Jeg prøver, hvordan vil man fortolke sådan link, om hun har lænker på? Ja, så fysiske linker. Damn. Du spørger, har Nick Sager linker på? Ja. Ja, det... Nej. Negativt. Ja. Okay, nej. Godt. Det er godt. Det er godt. Så hun er ikke rigtig en people person, men udover det, så går det fint. Hvad? Hvem er ikke en people person? Er din datter. Det ved vi jo ikke. Hun er ikke nogen venner, altså... De fleste folk, jeg kender, der har ikke nogen venner, de er ikke sådan rigtig gode. Nej, ja, okay. Ja, det skal ikke kunne lukkes. Nu vi taler om det, eller det er jo ikke sådan præcis om det, men det er fordi, ham Varup derovre, ham den højere overne, ja. Han sagde, at de eneste, der holdt i kortere tid i Astul Sass, hvor vi skal hen, en elver er en arrogant elver. Ja. Ja, og nu er jeg jo ikke personligt arrogant, fordi det tænker, det er man kun, hvis det er, at man ikke har noget ligesom at have sin overlegenhed i. Men jeg kan måske godt blive opfattet som værende en smule arrogant for dem, der ikke kender mig. Ja, det tror jeg, du kan, ja. Og der misforstår folk, der er jo oprigtige bedre værenhed. Men det kunne godt være, at du skulle lige skrue dig en lille smule på den der. Jamen, det er jo det, jeg skal nok have lidt hjælp til, fordi jeg ved ikke, hvordan... Det vil jeg meget gerne hjælpe dig med, men det kræver en meget central ting. Okay, hvad er det? Det er, at du kan modtage kritik. Ja, selvfølgelig kan jeg det. Kan du det? Ja. Prøv at kritisere mig. Kom, bring it. Se, der er ikke noget. Der kan du bare se. Ja, ruller hun intimidation der, eller? Ja, det vil godt være. Hvis jeg ruller intimidation, vi tager. Han har bare truet af det, jeg siger. Okay, vi prøver. 10. Ja. Vær bange. Ej, jeg kan godt mærke, at der er sådan en tøven. Kritiserer hende. Så tænker jeg, at Flynn egentlig vil prøve sådan diplomatisk at komme med en eller anden form for sådan ligegyldig kritik, som ikke er hendes person, men er et eller andet, som hun sådan kan feje af. Altså sådan, prøv ligesom at, jeg kan ikke lige komme på noget, men du ved, noget, hvor han så bare sådan siger noget, som hun kan tolke negativt, men som alligevel ikke er noget, der ligesom rammer rigtigt. Han ved sådan, prøver ikke rigtigt at ramme nogen rammenæver. Mm. Morten har et forslag. Nice. Ja, og det vil være, hun har en tendens til at skyde sine venner. Ja. Det har vi ikke oplevet endnu, men det kunne faktisk være en forholdsvis konstruktiv kritik. Jamen, det ved vi jo godt, jeg ikke kan gøre for. Det er tatovering. Og jeg skal nok sige til næste gang, at det er helt... Når det er, bliver forkert. Ja, det er fint.
Ja. Det er lige præcis sådan, man tager imod kritik. Det er ikke min skyld. Så effektivt bekræftet. Jeg er meget dygtig til det her. Men det går, at vi lige skal, når vi har noget tid i hele tiden, så jeg kan i hvert fald lige prøve, jeg kan godt huske nogle af de sætninger, som min diplomat, dem på diplomatskolens underviser, de snakkede om i forhold til sådan venlig kontakt med fjender. Jeg synes, vi godt kan lige snakke lidt sammen løbende, om vi kan, kan vi gøre det. Finde lidt en, ja. Men jeg tænker også, når det er, vi skal mindre møde... Mindre er bedre, vil jeg sige, altid. Mindre er bedre, så ja. Jeg skal være... Ja. Jeg skal lade være shine helt så meget. Ja, som udgangspunkt. Det er altid et godt tidspunkt at shine på, men så, hvis du ikke helt er sikker på, om det er et godt tidspunkt, så er det altid et dårligt tidspunkt. Okay. Okay, det burde være sådan til. Det burde være nemt at huske. Cool. Ja, det er godt og fint indtil nu. Vi har vist nogle rigtig gode venner. Jeg synes, jeg er vildt god til det her ydmyghed. Ja. Som udgangspunkt, hvis man behøver man jo ikke ydmyghed, man skal bare hvile nok i sig selv, så man ikke behøver at skubbe sig selv frem foran andre. Det gør jeg slet ikke. Det er jo også kun fordi, at folk kan opfatte det sådan. Så kan man bare lade sig være tilbagetrukket, så andre kan få lov til at fremføre sig selv, så i stedet for at man selv prøver at fremføre sig selv. Så... Okay, så jeg skal ikke være det, der fører ordet? Man kan godt føre ordet, men man skal ligesom... Som al kommunikation, tænk på, at det er det, man snakker til, der skal være i fokus og indsat. Det er et godt tip. Den, man snakker med, skal være i fokus. Ja, jeg hører, hvad du siger, Vi. Ja. Så er det flint, jeg gjorde det. Ja, godt råd også. Men jeg tænkte, vi kunne bruge det, så vi kunne lave det trick, når det er, vi skal snakke med Usul. Jeg tror også, at vi snakkede om det tidligere. At Flint, du ligesom var min chef på en eller anden måde, og jeg oversætter for dig. Fordi så kan du hjælpe mig undervejs til, at jeg ikke kommer til at sige tingene på en overdelen måde. Du mener, jeg bare skal snakke telepatisk? Ja. Men, nå. Ja. Jamen, det kunne man også. Men jeg tænker, det var måske en måde også ligesom at få mig til fysisk at være... mindre fremfusende, hvis jeg skal forestille at være din tjener, eller forestille at være din oversætter, eller assistent. Eller... Det giver mening. Ja. Men så kan jeg tænke bare, hvis I snakker telepatisk til hinanden, så ved os andre ikke, hvad der foregår. Lige pludselig så er vi venlige, så snakker jeg, og lige pludselig så skal vi slås. Så skulle vi gerne undgå lige det tilfælde. Det prøver vi ikke at undgå. Jeg er ret til, at vi skal prøve at undgå, at... Men jeg ser din pointe, og jeg hører, hvad du siger. Så jeg gjorde det igen. Mm-hmm. Ved du så også, hvordan man tager det til sig? Hvad mener du? Det lærer vi hen ad vejen. Det tager vi hen ad vejen. Okay. Det skal nok komme. Skal baby steps. Det er min. Baby steps. Yes. Ja. Men skal vi se at få svaret Usul, hvordan han kan genkende os? No. Når vi kommer til den modige kanin. Tror nok, det hed. En ting har man så ikke helt tænkt på, siden Rudi Rodaks ikke er med os længere. Vores tatoveringer. Ja. Nu er det ikke alle sammen, der har det. Jeg fik jo, han gav mig sit tatoveringssæt. Og jeg vil gerne øve mig. Det var måske en god idé at øve mig på dig, der hvor pelsen har vokset ud igen, hvis det ikke går så godt. Ja. Man kan også gøre det på noget... Dødt. Dødt. Ja, det kan man også. Så gør det ikke så ondt på det. Det synes jeg. Ja, det er faktisk det er måske et meget godt sted at starte. Ja. Men jeg har sættet... Jeg har så lavet sådan en tag. Så når folk kommer, hvem har dog udført denne massakre? Det er jo forfærdeligt. Så kan de sige, det der er en underskrift på. Det er ikke det, at vi udfører ikke massakre her. Nej. Altså, vi er de... Men ja, måske lidt. Men så kigger bare rundt i. Der ligger lige over det hele. Men hvis du ønsker at øve dig kropsudsmykning, så er det vel nemmest, som de siger, at starte med at tegne på noget, bare noget læder eller lignende, og så derefter øve sig på dyr.
Masakin tager nemlig en kuglepen, eller en pen, eller hvad man kalder det, og noget papir fra parchment. Hvordan er du overhovedet til at tegne? Hvad melder sig ikke? Nej, det kan jeg så godt forstå. middelmådig, måske, Masakin, vi kunne lave et samarbejde, fordi du er rigtig dygtig til at tegne, så hvis du laver motiverne, så kan jeg tatovere dem. Jeg kan måske endda hjælpe her, faktisk. Ja. Okay, hvis måske prøver at tegne i hurtigt en fugl, og så prøver du at tegne den samme fugl. Okay, bare på papiret. Og pen. Ja, lige ved siden af. Okay, det vil jeg gerne prøve. Skal man slå for det? Det skal man. Ja. Så skal du rulle et... sleight of hand, tænker jeg. Det tror jeg faktisk. Det er faktisk godt bud, ja. Jeg prøver. Bare dæks, hvis du ikke... Okay. Du har sådan rimelig rolige hænder, faktisk. Ja. Altså, man skal kigge så lidt arrogant med sådan en tegner. Man kigger, hvad? Det er faktisk en flot fugl, den der. Jeg fik jo lektioner, det gjorde alle pigerne på mit niveau derhjemme. På dit niveau? På mit niveau. That's the humble side of you again. Men det er fint. Åbenbart er det godt. Det er en flot fugl. Jeg kan ikke huske, når jeg sidste tegnede en fugl. Det var fint. Ja, du har i hvert fald min støtte. Tak. Men hvis vi hviler os her, så kan det godt være, at jeg øver mig lidt på... Jeg hviler mig allerede. Ja. Sidder op ad væggen. Det er godt. Ho. Tilbage igen. Spole. Vi skal have skrevet svar til Usul. Ja. Jeg tænker lidt, nu har de folk her jo set os, så er det mærkeligt, hvis vi klæder os ud nu. Hvis vi klæder os ud? Ja. Hvad mener du? Fordi det snakkede du om sidst, at du måske ville... Åh oh, ja, ja. Det er sådan lidt... disguise self, men det er måske sådan, bedre at lave det disguise self, når vi flygter. Siden sidst vi mødte civilisationen. Ja. Men er det ikke... Skal vi ligne os selv, eller hvad gør vi? Helst ikke. Okay. Hvis vi er helt ærlige, jeg kender ikke den her person, men hvis personen er bare nær så magtfuld, som jeg forstår det, så vil jeg helst have muligheden for at kunne at være mig selv efter det, uden at selv vil til privat. Jeg vil nok prøve at skjule min identitet. Ja, det er fornuftigt. Altså, man så kan lige ikke sig selv lige nu. Jeg er ingen pels. Det er rigtigt. Altså, nu vi efterlader det mest, at ja, lige præcis, vi, altså, ja, du har ret. Men så kan jeg bare grim. Nej, du er ikke grim. Du er bare en nøgen kat. Ja. Okay, du er grim. Undskyld. Ja. Stop jer selv. Det er fordi, jeg ser det indre og ikke det ydre. Jeg synes, du er smuk. Men du er pænere med bedste rigtigt. At du kan være, du kan rose og stadigvæk være sådan lidt obnoxious. Det kan være sådan... Det er sådan imponerende. Tak. Ja, tak. Det kræver faktisk talent. Jeg har også øget mig. Altså, hvis kinderne ikke har noget pels på, så har han siddet i sin ar over hele ryggen og tager det væk, der lige så gennem, så han har lignet næsten en gangster, det er noget, altså hobo. Så, yes. Han er klar. Godt liv. Åh ja, du har altid det ar på ryggen. Mm. En ting, vi også skal have, du, vi, vores nye ven, din hammer der. Du svinger den godt, men jeg synes ikke, den virkede særlig effektiv i den sidste kamp. Nej. Er den i stykker? Skal vi have fundet en bedre hammer, eller? Jeg tror mere problemet var, at den som udgangspunkt ikke er magisk af natur. Og derfor ikke er i stand til at skade magiske væsener. Hammer. Ja. Det må vi kunne gøre noget ved.
Det ville det ikke være. Har du dårligt, men... Hvordan gør vi den magisk? Det ved jeg ikke, men det var mere bare, det var... Jeg vil sige, når... I min tid, der, hvis vi skulle i krig mod magiske væsener, havde vi præster med, der ville sige det vores våben, men... Ja. Folk altså, med magikundskaber er i stand til at skabe magisk våben, men det er besværligt. Altså min bue er jo ikke magisk, men jeg men resultatet er magisk, fordi og jeg har tatovering, men jeg tror ikke jeg kan lave magiske tatoveringer. Jeg tror kun jeg kan lave almindelige. Kan ikke magiske folk lave ting magisk? Vi må finde nogle magiske folk. Ja. Jeg er i stand til at reparere min hammer og mit udstyr, men jeg er ikke i stand til at lave magiske våben. Mm. Det må vi lige summe lidt over det der. Ja. Hvor langt er vi væk fra vores destination? Hvor er vi i verden? Det er en dag, tror jeg, at rejse. Ja. Det fik jeg at vide i hvert fald lige. Ja. Ham den ene ork af cirka en dags dagsrejse fra byen. Har vi snakket med nogen her i området? Har vi mødt nogen om, hvordan det er? Det er altså... Ja. Må jeg introducere dig for Baruk, som er den ene ork, og Tyk, som er den anden ork. Ja, det udtales ikke helt sådan. Tyk. Noget af den stil. Ja. Og så... hvad var det lige så så, hvad den hed? Kan det virkelig ikke huske. Thorth. Thorth? Ja, det er svært at udtale. Jeg kan ikke tale lige så så. Okay. Men det var Ruk, der ligesom var den snaksalige af de tre, ikke? Ja, det var ham, jeg ligesom har snakket med. Mm. Har vi, nu er jeg snakket med dem, så har jeg denne indtryk, hvordan det er. Altså det vi udenbart får at vide, det er, at Usula er en, som de er lidt bange for. Ham, som vi skal møde. Men er den kro, som vi skal hen til, den modige kanin, er sådan, det er ikke et fancy sted. Det er sådan et middelklasse sted. Lavere middelklasse, tror jeg, var det deciderede beskrivelse. Måske er det mere en pop i virkeligheden. Det rene glas. Ja, agtigt. så det er ikke et pænt sted, han inviterer os hen for at møde ham. Ja, og jeg vil ikke sige, det var ikke, fordi de sagde, at de var det, hedder bange for Usul, men de sagde jo bare, at han var en person, som man skulle være varesom overfor. Ja, ikke? Ja. Har vi en gameplan? Hvordan vi gør? Nej, det burde vi nok have. Vi vil gerne... Det er ikke fordi vi nu sådan følger de her planer. Det er bare som vi har et eller andet grundlag at gå efter. Ja, så vi har et udgangspunkt. Jamen, så har vi noget vi kan bruge, så vi ligesom fejler i. Altså, nu vi... Så ved I hvad I hvert fald ikke skal gøre. Ja, jeg vil sige. Altså som udgangspunkt så kender han kun til Flynn og mig. Ja. Så I er ligesom under radaren. Og hvad ved han om os, Flynn? Han ved at vi er opdagelsesrejsende. Vi kommer fra et andet kontinent, og vi ikke sådan umiddelbart er allieret med elverne. Nej. Altså, der har jeg nok fordelen af min meget fremmede artede udseende. Så måske jeg skulle beholde mit udseende i forhold til, at det er ikke så tit, at folk ser min slags. Så vi kan typisk få lov at komme i audiens næsten hvor som helst, fordi folk gerne vil snakke med folk, der er langvejs fra. Du er også langvejs fra, men de ved folk ikke på samme måde. Nej, men vi kan måske også bruge undskyldning med, at vi er fra The Feywild, og derfor er hele det her, altså hele Ancoramay er nyt og fremmed. Hele planen er nyt og fremmed for os blandt andet, ikke? Det er det for sig. Så er vi neutrale. Og vi har og det tror jeg godt udgangspunkt. Absolut intet imod den her mand, eller hele hans imperie som sådan. Altså, tænker jeg, at vi er vel egentlig, vi har vel ikke noget problem med nogen af dem, vi vil bare gerne have fat i din datter, så længe vi kan få fat i din datter, og... Hvor mange penge har vi tilbage? Det afhænger, vi har masser af penge. Okay. Ja, end på fordelingen mellem fanger og
Det er rigtigt, at vi har åndssvagt mange penge lige nu. Men hvis vi har det, hvad er mulighed for at købe den der fri? Det ved vi jo ikke, før vi snakker med ham. Problemet er lidt, at vi har ikke endnu givet udtryk for, at det er hende, vi leder efter. Okay, men jeg tænker, at det måske er en god idé, dels fordi at jeg er åndssvagt dårlig til at lyve, at det er en god idé at komme med renkort forholdsvis hurtigt. Det vil altid udgangspunktet er talt sandfærdigt. Helt sikkert. Ja, men det har jeg måske ikke rigtig været til at starte. Men hvad er det, vi ærligt talt vil? Vi er kommet her for at befri din dør. Vi vil finde ud af, hvor hun er, og vi vil gerne sikre sig, at hun er sikker. Så vi vil finde hende. Ja, det er ikke noget, vi har snakket. Vi tilbageholder hende eller gør noget. Vi ved ikke rigtigt. Okay. Så vi skal lige finde ud af, hvad hendes status er først. Ja. Okay. Udspunkt er han vel ikke, er han ikke en modstander af os på nogen måde. Som jeg forstår det, at det er et okay altså folkefærd, civilisation vi møder. Men vi ved ikke, hvor hun er henne, og det vil vi gerne finde ud af. Det kan han kan måske hjælpe. Ja, altså min magiske kugle har fortalt mig, at Usul kender til hende. Ja. Så vi kan jo lægge ud med at sige til ham, at stjernerne har vist os, at han er vejen til hende. Som faktisk er sandheden. Er det en idé af, at vi holder os i baggrunden, og han kun bliver bekendt med jer to? Jeg tror, det er en god idé. Ja. Hvis vi finder ud af et eller andet, så vi kan bruge til fordel, at det ikke er jer, der snakker man for en gang med din også. For eksempel, hvis han er kriminel, og han sælger hende, så kan vi købe hende, eller et eller andet. Det ved jeg ikke, hvad vi kommer til. Jeg tror, han leder ret meget the shit. Jeg tror, han er ret høj profil. Altså, han kalder sig højvisir. Men forståelse af det lidt, jeg hørte, det var, at han har en politisk magtfaktor blandt borgerne. Man har bare hørt burger og mange historier om brutalt. Jeg ved godt, det er civiliseret og sådan noget, men man har bare svært ved at få de ting til at hænge sammen med orker. Jamen, jeg har det på samme måde, fordi altså, alle de år, hvor jeg nogensinde har mødt, de har været meget primitive og meget, meget anderledes af dem her. Ja. Så jeg er nok nødt til at se på dem som en helt anden race. Ja. Jeg troede, kommen var det nye fællessprog, som alle sammen blev enige om, og det var det, ligesom, jeg skulle lave alle mine sange på. Ikke? Og nu har jeg så lavet alle mine sange på det forkerte sprog. Ikke? Viser det sig, at orkish er the main sprog. Ikke? Altså, hvordan skal jeg komme frem med nogen som helst plade? Og hvordan skal jeg nogensinde få udgivet mine værker her, når de alle sammen snakker orkish? Altså, men al højere kultur bliver lavet på dragonisk. Well. Der kan jeg godt føle en lille smule, selvom jeg aldrig forstår det, men det lyder... På drakonisk? Jeg kan godt lide det sådan et beatbox-agtigt. Handelssproget, som vi snakker nu, er for det lave folk. Ho-ho. Jeg tror, du skal i skole sammen med Nimue, og lige... Jamen, jeg benytter det selv, da jeg har lært drakonisk for at kunne kommunikere med min herre, men al højere kultur, der drakonisk. Det er de første der er så sange meget. Og magien. Det er fordi du har det ikke begravet i ørkenen. Men det er bare, at magien og kunsten stammer fra dragerne derfra. Det er korrekt. Langt hen ad vejen i hvert fald. Det er max på. Interessant. Det er ikke det, jeg er opdraget til. Men så hvad? Vi tager det. Jo. Eller hvad, det har vi det? Det virker som plan, at vi tager det, som det kommer, er det ikke det? En plan-ish. Vi har 12,5% af en plan. Vi har ikke nogen... Vi møder store visier, ikke? Ja. Som udgangspunkt er vi jo bare en flok rejsende, som har nyt fra et andet sted i universet. Vi kommer som neutrale udefra personer. Vi vil gerne agere... mediator med den anden side, med dem på den anden side af bjergene, hvis han er interesseret i det. Vi ønsker at være behjælpelige, da vi rejste, men vi ønsker også at vide, hvor dem, der åbnede portalen sidst, er henne, specifikt denne kvinde, du kan beskrive. Ja, han er, der skal vi nok være forsigtige, fordi han er ret, han virkede ret vred over det der med portalen.
Oh, var det ikke ham den første, der åbnede den? Og så fordi du skrev et meget ondt brev til at starte med? Hate, hate mail. Det var ikke, det var bare... Det var, du var fuld. Meget ærligt brev, jeg var lidt træt. Ja. Ja. Og fuld. Sender brev, og spørger sender du sådan delete. Det kan man ikke. Det er sendt. Nej, men heldigvis så underskrev jeg da ikke med samme navn. Mm-hmm. Så jeg tænker måske går det. Men... Men er det ikke kan vi i stedet for at sige, at vi leder efter min datter, sige, at vi leder efter den her person? Jeg vil ikke nævne, at det var din datter. Nej, som tilfældigvis er den samme person, der blev råbt om i den første besked. Ja, ja. Det vidste vi heldigvis, at han glemte alt om det. Nej, jeg vil ikke nævne, at det er din datter. Jeg vil bare nævne, at vi er interesseret i at vide, hvor dem, der tog i portalen før, er henne. Ja. Og om, altså, det behøver, vi behøver ikke beskrive, at vi er nær beslægtet med dem. Nej, nej. Okay, godt. Så er den på plads. Ja. Yep. Så jeg skriver til ham. Har du heldigvis gjort, hvad du kunne for at gøre det spor ret svært? Altså. Ja, det håber jeg. Masakin, har du noget papir? Jeg, lige noget. Ja. Jeg tager den tegning, som jeg havde lavet med fuglen på bagsiden af den. Skriver jeg. Højderet højvisir Usul. Vi regner med ankomst snarest. Eller inden for de næste par dage. Ja, du kan genkende os på, at den ene af os har gedebukke, ben og horn, og den anden er en slags elver. Du må godt specificere, at du er stjerneelver. Den anden af os er en stjerneelver. Så kan han tænke, hvad er det? Med sølvfarvet hår. Og hvad farver mine øjne for tid? Det tror jeg ikke, du skal bruge, når du er der. Det kan være, at de skifter farve inden der. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. I et lettere slidt tøj, som trænger til at blive skiftet ud snart. Mit tøj kommer til at være pænt. Du har ikke så meget tøj på. Nej, du har pænt tøj med. Jeg har taget mit pænt tøj med. Jeg har brugt alt mit. Nå, jeg må snart til at få mig noget nyt. Det kan være, vi kan nå det, inden vi skal mødes med ham. Så der vil lave aftalen i stedet for i morgen, så i overmorgen, så har vi en dag til at lave reconnaissance, som de siger. Ja, det vil vi gerne. Okay, streg ud. Det bliver skrevet på et rent stykke papir, det her, når jeg er færdig med at skrive noter. Men vil det ikke også give ham mulighed for at tage noget længere tid? Vi er færdige sammen, og større chance er der for, at I opdager, at I er fire og ikke to. Jeg kan bare se anderledes ud. Jeg har kun skiftet øjenfarve, og jeg ved ikke lige, hvordan det skal foregå. Men man kan selvfølgelig tage sådan noget slør på, sådan noget eksotisk noget. Nej, ja. Det kunne man godt. Så man ikke kan se det. Jeg vil vise det jo, fordi jeg slappet af. Og så vil jeg vise, at jeg vil skifte. Ja. Men så kan jeg bare sin bambusæt. Ja. Jeg kunne også godt bruge en ny kappe. Vi skal finde noget nyt udstyr. Du skal have en ny kappe. Du vil grave ned, Mark. Du skal have noget nyt kluns. En masse olie. Jeg har olie, faktisk. Jamen, olie nok til at bade ham. Det er sådan noget lampeolie. Jeg ikke ser, for det hjælper. Ja, jeg ved ikke, er der noget maskinolie, som er bedre at bruge? Maskinolie? Maskine, sådan noget. Altså, så man til ham. Shit, man. Det har jeg aldrig set, bare. Det er sgu nok. Ja, det ved jeg. Det er bare, hvis man kommer til byen, der er noget der. Men selvom vi siger til ham, at vi er der med et par dage. Vi skal jo komme med et specifikt tidspunkt. Så kan vi vel, ja. Du vil sige, i overmorgen klokken 2. Eller klokken 8. Eller klokken? Eller... Aftensmadtid. Også giver jeg en forøget chance for, at hvis rejsen bliver forsinket. Det... Ja. Indtil videre har det her land været men faktisk væsentligt mindre vedligeholdt, end da jeg forlod. I morgen efter aftensmad, fordi så har, eller i overmorgen efter aftensmad, så har vi en hel dag til at tage dig hen, så har vi mest af den første af den dagen til at lige undersøge byen. Ja, hvis du skriver til aftensmad, så har han lavet aftensmad til os.
udgiver vi os ikke for at være vagabunder, men at være, være et diplomatisk sådan, rejsende... Ja, nej, jeg tror ikke... Okay. Det er bare et forslag. Men det ville være lækkert. Ja. Men jeres postulat er, at I er diplomater fra... Og opdagelsesrejsen. Opdagelsesrejsen. Ah, så ikke diplomater. Nej. Og altså, jeg er diplomatiske talenter. Jeg får ikke fuldt selv var med i skolen, så nogle ting hænger ved. Men vi har rigtig god erfaring med vores diplomatiske evner, nemlig. Så I har informeret ham om, at I er opdagelsesrejsende? Ja. I hvert fald, vi er rejsende fra langvejs fra, og at vi ikke har sådan nogle, vi ikke har nogle alliancer allerede, som kan komme i vejen for eventuelle. Og I har medbragt hvad for at bringe jer i bedre stand hos ham, altså kort over jeres rejse, eller sjældne genstande, eller... Informationer. Ja, og så kender jeg i hvert fald tegnet hele rejsen her til. Ja, jeg har rent faktisk kort. Ja. Fordi hvis han er en politisk person, så er nye kort og informationer om fjendtlige stammer og tilsvarende jo interessant. Det ville være mere interessant for ham. Så jeg tror, han er ret interesseret i alle de folk, der er kommet til Ancora med på den anden side af bjergene. Altså, vi har også den rute, vi har taget hertil, når man så kan tage ja. På kort. Det kan være, at denne har værdifuld for nogle af dem derovre, hvis I vil den anden vej. Jeg har brugt i hvert fald et af mine kort over The Feywild til at bygge Masakins maske, men jeg har vist lidt, jeg har stadig et pap tilbage, hvis han vil have noget viden fra The Feywild. Altså, hvis vi skal shoppe eller købe i morgen, så vil man så gerne spørge, om de har noget kort over området, der hvor I kommer til. Ja, noget nyere end det, vi har. Ja, fordi det gerne vil tilføje ja. Til sin del. Ja, fordi at det tidligere kort, vi havde, det kaldte jo den by, vi skal hen til med et andet navn. Det var jo for enden af kortet, ikke? Vi er bare ikke så gode til at læse kort. Men... Ja, det var for enden af kortet. Eller sådan lige udkanten af ørkenen. Er han venlig stemt, interesseret i, eller fjendtlig stemt over for det faktum, at der er kommet mange nye individer til hans kontinent? Han har ikke på noget som helst tidspunkt virket den mindst smule venlig. Så I er klar over at udlevere kort til, hvordan man nemmest kommer over bjergene, kan blive udnyttet til troppetransport? Den her robot er lavet, du er lavet af Lizard Folks, ikke? Ejet af. Altså, jeg vil sige, der er en lille smule rocks i ham. Ja. Han er ret fornuftig, faktisk. Ja. Så skal de ikke have kort? Men de vil jo undre sig over, hvis vi ikke har... Altså jeg har smykker fra mit hjemland, hvis det skal være. Bare opmærksom på, at eventuelt kort vil kunne blive brugt til toppetransport. Og hvorvidt I har interesse i det, jeg skal ikke kunne sige, at I bliver brugt til det, eller I ikke har interesse ikke til lyst, det. Men... Jeg har ikke lyst til at være med til at... Jeg har ikke lyst til at bidrage til en krig. Altså det der kort, som Masakane havde, det var jo fra Infinite Lake og Silverhome, og så gik vi over bjerget på den der side der, ikke? Ja, det er så helt over på den anden side. Men jeg går ud fra, Martin, måske at der er tilføjet noget mere på det kort, som Masakane måske kan få. Ja, det skal vi lige finde ud af. Ja. Du har, ja. Jeg går ud fra, at du har sådan her tegnet løbende, at I har rejst over, ikke? Ja. Jo, det skal vi nok lige få forklaret. Men igen, de vil vide det, som, og vi vil kunne give den anden samme information videre tilbage, hvis vi nu... Ej, det er rigtigt noget. Vi ved ikke, hvad han vil have, faktisk. Nej, det ved vi ikke. Vi ved ikke, hvad han vil have. Det er bare en idé. Vi skylder ham jo ikke som sådan noget, udover at han er interesseret i at møde os, så vi håber, at kunne komme med noget brugbar information til ham. Vi skal nok heller ikke være årsagen for, at vi hjælper dem over i krig mod elverne på den anden side. Det var heller ikke lige det planen er, i hvert fald. Nej. Så husker jeg ikke planen af. Ja, men det lyder som om, vi har styr på det. Ja. Okay. Ja. Ja, og ellers er vi jo sådan forholdsvis gode til at improvisere, jo. Det er vi. Og hvis der du kan tale med det hoved, kommer til at holde min mund, hvis jeg kommer til at sige for meget, så...
måske jeg skal prøve, hvad jeg vil have for præcis den her person. Vi kan have måske et tegn, hvis du snakker for meget. Vi kommer til Kane over og ligesom trykker det ind på siden. Så siger du for meget. Okay. Og så siger rigtig meget, så kommer neglen ud af fingeren. Hvordan klog. Så skal du tie stille derefter. Ja, ja. Nej. Ja, men altså... Vi ved ikke, hvordan det kommer til at være, før vi er... Det skal nok gå. Ja, ja. Ja, vi er kloge og ved det, så lykkes fornuftige og alting. Jo, det skal nok blive fint. Det skal nok gå. Bum, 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 bum. Skal vi gå? Nu skal I hvile, jeg tror, det er I kan mærke, hvordan varmen begynder at komme ind igennem åbningerne i fæstningen her, ikke? Jeg tager første vagt. Fint. Jeg kan godt holde vagt i nat. I dag. I dag. Ja, vi går om natten. Om dagen. Men ja. Du hviler dig ikke måske. Skal du ikke sove eller holde vagt eller? Godt holde vagt imens. Skal du stede i solen, så du kan oplade, eller hvordan fungerer det? Nej, jeg skal bare. Du er bare. Jeg kontakter de hellige kræfter, der holder mig kørende, men jeg er i stand til at observere imens. Så du føler aldrig, at du er tom for styrke? Jo, men ikke noget som søvn påvirker. Okay. Det er, jeg skal bare have en pause, men jeg er i stand til at observere, mens jeg holder pause. Okay, det er meget praktisk. Er der olie eller noget, eller er du okay? Du er okay? Nej, det er fint. På et tidspunkt skal jeg muligvis bruge nogle lidt ædelmetaller af forskellige art i et forsøg på at reparere mig selv lidt, men til videre, så... Glæde. Altså, vi har jo lige fundet en hel masse ædelmetal, har vi ikke? Jo. Jeg har også en, sådan en... Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg vil sådan en ildrubin eller sådan noget, hvis du skal bruge den til ligesom at få sådan... Ligesom... Sådan have et hjerte. Nu er det lidt hårdt. Jeg tror, han har en... Han har et, det er et synligt, når der ligner et hjerte. Okay. Martin, det her lyg, der ligger af de der, hvad hedder det, chakaler ting. Ja. Har de pels, eller er det hud, eller hvad, hvad har de det nu? Jeg tror, de er det stort set alle sammen i den der hybridform, ikke? Så der, altså de har lidt pels, men ikke som en hund-agtig. Det er sådan lidt halvpelset, ikke? Okay, er der nogen, der har barberkræg? Jeg tænker, så jeg prøver at øve. Jeg tager lige fra mit bælte. Kunne du rave noget det her vanske, så kan jeg øve mig lidt på det der tatovering. Min meget, med meget flotte kniv, som du har lavet til mig, købt til mig. Hvad lavede du i nat? Jeg barberede et lige og øvede mig at tatovere. Ja, præcis. Jeg er en af de gode. Jeg er en for diplomatiske løsninger. Men når det går galt, så har jeg noget at træne. Ja. På nogen, som det gør ondt på. Så. Det har jeg gjort ondt. Nå ja, jeg har gjort ondt på dem. Det, jeg gør ikke ondt på dem længere. På den anden side, den bare brændt halvt væk. Hele fronten mangler bare fra den der fireball. Ryggen er fin. Ja. Jeg bruger noget af mit rest på at barbere en chakal og tatovere på. Gør du det til at starte med, eller hviler du dig til at starte med? Jeg hviler mig først. Ja. Nej. Det var bare lugte så fucking dårligt, sådan en halvbrændt død chakal, hvor alting bare løb ud af den og sådan noget. Sådan, dupidusk. Ja, det gør ikke noget, fordi jeg dufter vanilje, så jeg bare dufter mig selv.
Yes. Det må være meget stærkt, det vanilje der. Ja, jeg tror, jeg skruer op for vaniljeudsendelsen. Det er noget tiltalende, jeg tænker, det er sådan en mental ting, det her. Bare vanilje. Vanilje. Min overlegne vaniljeduft dækker med det her duft af død og råden skæb. Det er nemlig rigtigt. Og for vanilje. Ja, ja. Jeg tror, nogen risikoer, der er ved at brænde på, hva? Nu vil jeg have glemt, hvad de lige lugter af. Det er sådan meget sødt. Død ødelæggelse. Ja, ja, nemlig. Ny vanilje. Brændende blod. Yes. All right. Men, yes, yes. Masakins over. Men så, så vi, han, de, han, hun, de, de holder vagt. Hele natten, faktisk, ikke? Ja, stiller sig bare sådan stiller sig i et hjørne, og ligesom synker lidt sammen, men øjnene er stadig sådan. Men rull et, rull et perception check, så. Ja, 15. Ja. Du, der går ikke så lang tid, så hører du. Resten af gruppen snorker, eller jeg ved ikke, Nima snorker nok, ikke? Hun er bare i trance. Åh, det var så fedt, hvis hun gjorde. Hun trækker bare vejret meget dybt. Og alle de forskellige fanger også. Og der går et par timer. Der synes du lige, du hører lidt puslen overfra. Altså, der er lidt puslen sådan overfra, hvor de ligger og sover. Men du kan ikke lige umiddelbart se noget. Og ellers så går dagen faktisk uden noget. Der sker ikke noget mærkbart. I vågner stille og roligt op. Da I kommer lidt sent i gang med hvilet, så er det allerede ved at være sådan rimelig mørkt, når I begynder at vågne op. Ikke? Dem er jeg, der sover selvfølgelig. Nimo har vågnet lidt før det, ikke? Jo. Og har forsøgt mig med det der tatuering, bare for at se, om jeg kan finde ud af det. Ja. Du må gerne prøve at rulle lidt... et sleight of hand. Sleight of hand. Bare for at se, om du... Jeg kritter. Du kritter bare, så det synes bare, at du har rimelig godt styr på det her. Altså, du behøver nok ikke at træne særlig meget mere, så kan du nærmest leve af det. Det er helt sikkert. Fedt. Naturtalent. Ja. Yes. De andre... Ja, de begynder okay, også... Jeg bruger dem. Men de er også til at rejse om natten, eller hvad? Ja, de begynder jo også at stå op nu, og de har... Jeg tror også, vi vil tage mod byen. Men til så ligger du mærke til, Senja er der, ikke? Hov, vi har tabt en. Hmm? Hvor er Senja? Kan man se noget spor, eller...? Rulligt perception. Ja, så. Eller det er investigation, hvis du vil lede efter spor. Ja, det skal det. Nej, den kommer nok lige om lidt. Den skal lige igennem systemet. Jeg tror, det er... Det er bare intelligence. Jeg mener, du er... Ja, proficient. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her, men vi tager lige bare en D20 på streg. 21. Nice. Ja. Du begynder sådan at undersøge områder. Du kan godt se med det samme, at hun er i hvert fald væk, og det er alle hendes egen del også. Mm-hmm. Og du kan se, for der har været flået lidt sand ind og sådan noget, fordi der er jo åben, ikke? Så der er sådan lidt svagt sand. Lag på gulvet, og du kan faktisk se spor fra der, hvor hun lå, der fører over mod trappen ned. Okay. Jamen, så kan pege over til det, siger til det, men jeg ved ikke, om du kan track det her, hvert fald hun har i hvert fald gået den anden vej. Jeg kan prøve. Er der beklager jeg meget, at jeg ikke så hende forsvinde. Ser det ud, som hun er forsvundet af egen vilje, eller er blevet ført væk? Selina bare... Hun er gået. Og det undrer dig egentlig lidt, når du så hører det, fordi altså, hun var gået lige forbi,
der hvor du kiggede, så det er meget underligt, du ikke har set hende. Må jeg prøve at kigge efter spor? Det må du. Eller det er styrt, du følger følge sporene, ikke? Fordi man kan sige, Masakine peger dem ligesom ud, ikke? Så ja. Er det survival for at følge. Ja. 12. Du følger sporen, du kan lige følge den sådan lidt ned ad trappen, men så forsvinder det lidt. Men da du så kommer ned i den her gårdsplads, kan du se, der mangler en strider. For katten. Ved du så ikke noget, eller hvad? Nej, hun er gået forbi mig. Var hun troldkyndig? Hvad ja, er sandt til? Kun ikke magisk. Det har jeg måske ikke tænkt over. Så om hun har været sandt til at gøre sig selv usynlig, eller på anden måde sløre sig selv? Altså, det eneste, I ved, er, at hun flyttede i hvert fald en meget, meget stor sten. Ja. Uden at røre ved den. You guys, hun har taget en strider. Hvilken strider er det? Hvilken strider er det? Det er... Den, hun red sammen med dig, Nimo, ikke? Så det er Nimo Strider. Aragorn. Nej, Aragorn er typisk Aragorn. Den vandrende er bare... Ja. Altså, Strider, altså. Strider. Nå. Jo. Ja. Ja. Sådan er det, når man bare tager folk ind fra øst og vest. Ja. Men altså, jeg tror faktisk ikke, hun var arkeolog til at starte med. Nej, ikke hvis hun var den, som Kilvin beskrev for os i hvert fald. Men, vi fik aldrig ved, for at Kilvin var skub med hende, vel? Hun var stukket af med hans ven. Ja, det kan jeg godt se. Det gør hun. Hun stikker af med ting. Det. Ja, og hun er ikke stukket af med vores ting, vel? Hun stikker af med vores ting. Udover vores strider. Hun har talt din strider, jo. Ja, det synes jeg også er rigeligt, men vi har jo mange andre ting. Men så kan I kigge lige på sig, om hun har taget noget af personlige ting, noget af kortet og noget på sig. Ikke umiddelbart nogen af dine ting, nej. Hvad med os andre? Altså hvis I bare tjekker jer selv igennem, der er ikke noget af det, som I har på jeres personer, som der mangler. Hvad med de der store altså, skatte? Ja, mad er også en person. Du synes, der er lidt mindre guld, end der var, da du pakkede det sidst. Og hun har ikke fået lov at få et save eller noget tjek eller noget. Hvad for noget? Mad? Bestjålet. Det kan vi godt sige. Man må godt lave et after the fact. Men altså, hun har sovet, ikke? Så det er det vil bare mod hendes passive perception i virkeligheden. Hvis hun har lavet et sleight of hand check, så har hun lavet. Hun har lavet et stealth check og et sleight of hand check. Der var ret højt, begge to. Så. Plus hun havde advantage på det, så. Der mangler 100 guld. Altså på stedet tjekket har hun advantage, ikke? Det er vist småpenge i forhold til, hvad vi fandt af det. Okay, det er fint. Det Flynn begynder sådan ligesom sådan, hvad? Og begynder at kigge sin ting igennem. Og det er ligesom sådan, tæller lidt, sådan ser hvor meget, så falder han helt til ro. Sådan, okay. Hun har taget, hun er forsvundet, og hun har taget noget guld, men ikke mere end hvad jeg oplever, hvad hun skulle bruge for at klare sig selv. Hun tager ægget. Nej, hun har ikke taget ægget. Til gengæld ligger der sådan en pande ved siden af jer to æggeskaller, og så... Du tager ægget og løfter det meget let. Du åbner og ser, hun har... Bare stået med en ske, og sat den slået på igen. Nej. Men måske er det okay. Altså det er ikke fordi, jeg vil antyde, at hun kunne være besværlig, men hun godt ende med at være besværlig, hvis hun nåede frem, hvis det var. Så måske altså, er det okay. Hun virkede ikke til at have lyst til at rejse med os, og det tror vi har fået bekræftet. Men hun heller ikke har taget noget af synderlig værdi, så er det vel heller ikke det. Det har hun ikke. Hun har taget noget, nogle penge, men ikke mere end hvad jeg ville have givet dem, hvis hun spurgte mig, og sagde, hun ville gå. Altså, hun havde brug for hjælp, og vi hjalp hende, og så er hun der, hvor hun ikke har brug for hjælp mere, så tager hun afsted. Det er vel okay. Ja. Men hvorfor vil hun ikke rejse mere? Altså, jeg synes, vi er nogle ret seje personer. Altså, vi er sådan et rimelig godt selskab, faktisk. Altså, jeg kan både fløjte og fortælle historier. Og så intimiderende har jeg ikke været. Altså, hvis vi skal være helt ærlige, så har vi sådan lidt dårligt track record af folk, der forlader os. Kelvin, Laura. Hun oplevede selvfølgelig også at fortælle, at han
ville væk fra os, fordi vi var farlige. Ja. Der er mange, der forlader os i hvert fald, så ved jeg ikke, hvem det er årsagen. Nej, det er måske dem, som ligesom kan tåle mosten, der jeg har stadigvæk, ikke? Tja. Sure. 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 Kigger du på din manglende pels? Yeah. Ja. Mm. Og jeg skal lige prøve på, at mange af de ar, man så kan have, har han ikke lavet selv. Nej, du har nogen, du har selv. Ja. Åh, oh, sød ven da. Ja. Mm. Så. Ja. Masakin. Ja. Tror, der kan være en mere på din strider? Masakin løber. Du løber? Ja. Jeg kan løbe meget hurtigt. Så du har ikke brugt din strider på det tidspunkt? Nej, jeg løber det meste. Nej, du har ridet på strider, fordi at Cahul jo gjorde sig til en dromedar. Så kunne du bruge strider, så du behøvede ikke at løbe. Så må du gerne, ja. Så må du gerne. Og så kan det ikke er nok, vi er nødt til nu, fordi vi tror, vi løber på striders. Ja. Altså, og så er der, står der lige, der står også fire andre personer, men dem kan I selvfølgelig efterlade. Nej, men jeg kan nok heller følge sig. Men jeg tænker, hvis jeg kunne slippe for at gå, så ville jeg jo ikke være ked af det. Så man så kan have walking 45 feet nu, ikke? Ja. Wow. Ja, okay. Ja, men vil det ikke være fair, når vi nu følges ad, at vi sætter tempoet ned og passer på hinanden, så er vi ligesom en fælles flok. Så ligner vi sådan en karavane-agtig, og vi også kommer sammen med orker og lizard folk. Ja, i hvert fald meget blandet, som jeg altid er. Ja. jeg tilbyder i hvert fald min... Mit ridedyr til ham, der lidt manden der. Ja. Ja, det takker han meget. Han er meget taknemmelig. Ja, det er meget gerne. De ser også stadig lidt, de ser lidt udpinte ud stadigvæk, de der fanger, ikke? Så. Jeg vil helt klart følge dem. Ja. Ellers når vi aldrig frem. Nej. Og altså, de er udpinte lige frem. Altså, de har været fanget et lille stykke tid, ikke? Og de har måske ikke ligefrem fået træretters menuer, vel? Så de ser lidt trætte og slidte ud, ikke? Så er væsentligt bedre nu, efter de ligesom har fået en god nat søvn, uden at være bange for at blive spist, ikke? Men ellers så... Men så kan I lide mere af dem, end der ligner... Ja, lige præcis. Men er der så en, der gerne vil ride på den her strider i stedet for mig? Fordi så kan jeg jo godt gå. Og vi skal sætte nogen. Ja, det var Rook, han siger, nej, jeg kan godt gå. Det behøver jeg ikke. Men ellers se til, hvis det er. Vi kan skiftes jo også, hvis det endelig skal være. Ja, vi klarer os. Vi orker. Jeg tror, jeg lige forstår det. Jeg ser lige videre. At jeg har tilbudt ham min strider, men han vil gerne hellere gå. Det er virkelig stort og mand i det, der. Altså, alfa lige der. Kør. Men jeg vil gerne stadigvæk føre an og finde vej kig på stjerner. Yes. Very humble of you. I begynder at stille og roligt vandre derudad. Og du prøver at finde vej med en survival check. Er der nogen, der holder udkig? Ja, men så kan du holde udkig. Du kører et perception. Yes. Jeg er 14 med survival. Ja. Sådan der. Ugh, det er skønt. Altså, Nimor har, altså der er jo heldigvis stadigvæk den her, I finder sådan rimelig forholdsvis nemt tilbage til den her vej, som I fuldt tidligere. Det der, I kører ud for, I bare, eller det hvis I prøver selvfølgelig, ikke? Eller hvad vej vil du gå egentlig? Det jeg vil gerne følge vejen. Jeg har en antagelse op, at vejen fører til derhen, hvor vi skal hen. Så I bruger lige et stykke tid på lige, og måske lidt længere tid, end det normalt ville have taget at finde tilbage til vejen. Fordi I var alligevel, sidst I var på vejen, så kom I meget hurtigt væk fra den igen. Ja, det er rigtigt. Fuld galop mod nord, ikke? Så det kan godt være, at I måske kommer til at gå lidt tilbage, modsat retning af byen, eller, men til sidst ender I hvert fald på vejen. Og så er det ligesom nemt at følge den mod vest, ikke? Ja. Og det går stille og roligt. Men altså, Kine, han prøver nogenlunde at holde udkig, men er sådan lidt distraheret åbenbart. Men ellers er det en fin nat. Der er meget stille og roligt. I kan stadig se det her svage lysskær. Måske er det lidt kraftigere nu, ud mod vest.
Som om det, der er ligesom noget lys, der reflekterer op på himlen, ikke? Baruk, Abdul Sass, er det en by, som er vågen hele døgnet rundt? Altså, ja. Er det det, vi kan se der? Ja, ja, det er Abdul Sass. Er det en meget stor by? Ja. Okay. Det er altså relativt ikke så stor som Grumes, men en af de største byer i kejseriet, i imperiet, ikke? Okay, kan du fortælle mig lidt om den? Ja, hvad vil du vide? Jamen, hvor stor og hvor mange mennesker er det? Mennesker? Personer? Indbyggere. Indbyggere. Nå, indbyggere. Hvad er mennesker? Det, jeg har ikke hørt det ord før. Det er en race, som der er mange af, det, hvor jeg kommer fra. Nå, okay. Det var Feywilden, der er mange mennesker. Nej, ikke i Feywild. Altså, der var jeg... Den anden side af vandet. Anden side af vandet? Okay. Nå, ja. Du siger, hvor mange indbygger? Det ved jeg ikke. Mange. Okay. Flere, end man kan tælle. Det jeg ved ikke, der er ikke, om det har de har lavet. Mere end 10, ja. Og der er orker og lizardfolk, og ja. Er der andre? Er der nogen som mig? Der er sjældent, man ser skovelver. Men, jeg er ikke skovelver. Nej, det siger du. Der er bjergelver. Ikke så mange, men det, der er nogen, som vi, der kommer og handler, og der er nok også en, der bor i byen. Ellers, og så der er alle mulige andre racer. Hobgobliner er der lidt af. Der er bugbears, der er dværge, der er skildpaddemænd. Er det sådan en by med sådan med universiteter, teater og sådan noget, eller er det sådan gladiatorring, eller hvad er det, der skal være kulturelle? Kulturelle. Altså det er en udkantsby. Så der er ikke meget høj kultur. Der skal man til Grumes eller en af de andre store byer. Okay. Du kan godt komme til en gladiatorkamp. Det kan du. Men altså det er meget handelsbaseret. Det er også derfor, det er alt handel mod nord og syd går ligesom gennem her. Og der er meget mineraludvinding i ørkenen også, som også kører igennem byen der. Så det er meget det, det handler om. Og det er også derfor, der er så mange forskellige racer her. Ikke? Ja, okay. Det er spændende. Så. Men der er stadig en del, altså det er mest orker selvfølgelig, og en del lizard folk. Men det er også, det er jo tidligere lizard folk territorie, kan man sige. Den er, er bygget ovenpå en tidligere lizard folk by. Ja. Jamen, det er også lidt det, at vi siger, at der var mange lizard folk tidligere. Ja. Hvad skete der så? Var der en krig, eller hvad? Blev de syge, eller hvad skete der? Der var krig, og det er mange, mange, mange år siden. Det er hundredvis af år siden. Er de ikke godt leve sådan side om side nu? Ja, altså der er fred nu. Efter den store krig, så blev der begået fred. Lizardfolkene holdt sig, tog mod syd, og holdt sig dernede mod Mastika. Og så har der været rimelig fred. Der har været enkelte korte perioder med lidt kampe nede ved grænsen, så vidt jeg ved. Men generelt, så kan vi godt, ja. Lizardfolkene har ligesom accepteret, at hvor de står, ikke? Hvordan så med skovelverne? Har der været ballade med dem, eller har I haft været uvenner med dem? Altså ikke, altså hvad historierne siger, så altså ikke siden vi tog tilbage over bjergene, vel? Okay. Det er nok også meget godt, at man ligesom har fået skilt der. Ja, jeg er stadig ikke helt sikker på. Jeg har aldrig helt forstået, hvorfor det var, at vi var nødt til at tage tilbage over bjergene. Der går en masse historier om udøde og alle sådan nogle ting, men man ved aldrig rigtigt, hvad der er historie og hvad der er historier. Nej, det kan være lidt svært at skille imellem. Jeg tror, vi har også hørt nogle historier, da vi rejste igennem. Mm. Ja.
Okay. Så personligt synes jeg, at det er fjollet, fordi der skulle være rigtig masser af flot frodigt land derovre, så jeg ved ikke, hvorfor at kejseren ikke tager det, men der er ikke politikere. Ja, så. Det vil jeg ikke blande mig i, så jeg... Han lader den ikke så frod herovre nu. Har ørken. Ja, ørken over det hele. Og er det er godt, altså Masakine forstår jo ikke umiddelbart, hvad de siger, men jeg ved ikke, om du er Nemo er løbende oversætter, ikke? Jeg oversætter løbende. Ja. Altså, jo, der altså, på den mod vest er der masser af frodigt land også, men vi er mange, og man kan altid bruge nyt land. Er det et problem? Ja. Et problem? Ja, altså pladsmangel. Nej, det er ikke, altså, ikke et problem, men altså, der er nogle områder, hvor det godt, der godt kan være lidt, altså, trængsel. Så. Men altså, jeg er helt sikker på, at der var masser, der ville have lyst til at tage over bjergene og bosætte sig, hvis det ikke var blevet forbudt. Men bare så I ved det, det er altså ikke kun skovalver, der er der nu. Mm. Der er også en del af de der mennesker, jeg talte om før. Og de, okay. De kan godt være lidt krigeriske. Ja, de kan især... nok ikke gøre noget imod os, men... Det skal du ikke sige. Der er endnu ikke nogen, der kunne stå imod imperiet. Okay. Interessant. Ja, interessant. Ja. Nå, men det bliver underligt. Det bliver spændende at se den her by. Der kommer til at være meget anderledes, end jeg har set. Det er i hvert fald en imponerende by. Det er det. Bare vent til især murene. Okay. Så. Men ellers så rider I, eller går I videre derude? Ja, så et tempo, som er til at holde for alle, ikke? Ja, ja, altså de organiserede, de siger, at de var, altså, ja, ingen problemer, men de kan ikke løbe, vel? Altså, de går sådan rimelig. Og så, det er sådan midt om natten, og så lige pludselig hører I sådan alle sammen sådan en svag summe, som om, altså, lyden af nogle, som om det var nogle små insekter. Nice. Åbner munden for at få noget spise. Og så klinser masken på. Lyden bliver kraftigere og kraftigere, og lyder bare sådan en rimelig stor sværm. I kan stadig ikke se noget umiddelbart. Det kommer sådan lidt ud fra hvad det hedder, fra siden af. Og Varuk der sådan kigger. Oh, fuck. Hvad er det for noget? Det er mana banes. Det var slut på sæson 2's afsnit 33. Husk at like, subscribe og del med venner og familie, og så ses vi næste gang. Turen går til en kormage.